første video, det er på Jokestue. Ja. Der er link til vores egne kanaler i beskrivelsen. Ja, det skal jeg nok linke. Grunden til, at man ikke kan se mig, det er fordi vi prøvede sygt meget i går, men det virker så ikke rigtigt. Og vi starter forfra. Så vi skifter sådan hver video med at filme os selv. Ja. Ellers så... Hvis der er en, der kommer og forstyrrer mig nu. Sådan så jeg ikke gad filme. Vi har så... Jeg har et kamera. Men det er fordi... den computer, den kun logget på min kanal. Så det vil... Og så starter vi bare igen. Hvad vil du helst kunne rejse i tiden, eller kunne stoppe tiden? Kunne rejse i tiden. Same, fordi hvis man... Kunne stoppe i tiden. Hvorfor? Fordi det er dumt, for hvis man stopper i tiden, stopper man også sig selv. Kunne tidsrejse. Tak. Der var 57, der ville stoppe tiden. Nej, 37. Og 63, der vil kunne rejse tiden. Det kan jeg godt forstå. Hallo Lia. Ja. Er du klar ind på vores Instagram? Okay, først efter videoen. Okay, hvad vil du helst? Selv vælge din højde, eller selv vælge din vægt? Er det ikke sådan cirka det samme? Højde og vægt. Nå, vælge min vægt. Gates, mate. Vent lige. Og jeg begynder. Så falder jeg ud af min stol. Der er jo lige replay af Lia. Det er løgn. Okay, hvad vil du helst selv vælge, din højde eller vægt? Vægt. Ja, okay, det tager jeg også. Der er 66, der heller vil vælge sin vægt. Jeg ved ikke. Wow. Hvad vil du helst skifte køn eller blive ramt i hovedet af en fugleklat hver dag resten af dit liv? Skifte køn. Same. Hvad vil du helst? Kunne binde andre folks snørebånd sammen med tankens kraft, eller aldrig være syg? Aldrig være syg? At kunne binde andre folks snørebånd sammen med tankens kraft. Det vil jeg gerne. Jeg tager ikke at være syg mere. Folk vil heller ikke være syge. Nå, jo. Aldrig være syg i resten af sit liv. Okay, hvad vil du helst? Undvær Facebook resten af dit liv, eller aldrig høre musik igen? Undvær Facebook. Jeg hører næsten aldrig musik, og jeg har heller ikke Facebook. Okay, jeg tror, jeg tager aldrig høre musik. Og aldrig undvær Facebook, siger du. Folk vil hellere undvær Facebook, ja. Okay. Hvad vil du helst kunne tale alle sprog i verden, eller have dit eget private jetfly med pilot? Hvad? Hvad vil du helst kunne tale alle sprog i verden, eller have dit eget privat jetfly med en pilot? Have mit eget privat jetfly. Det kunne også sige, hvis man kunne tale alle sprog. Jeg tager alle sprog, og du tager jetfly. Og det ser ud til, at det var mig, der vandt. Hvad vil du helst have, en personlig tjener, eller have en Ferrari? En Ferrari. Ja, det tænker jeg også. Okay, 52 vil hellere have en personlig tjener. Hvad er der galt med folks hoveder? Okay, 48 vil også have en Ferrari. Lidt hals. Vil du helst gå i lilla shorts, orange sko og en pink trøje i en uge, eller undvære din mobil i en uge? Det er tøj. Pis, man. Jeg kommer til at gå ind på Skype. Ups. Jeg tror, at jeg tager også det der med det orange tøj og sådan noget. Hvad er der galt med det? Det er bare tøj. Ja, okay. What? Folk vil hellere undvære sin mobil. Jeg kan ikke undvære min mobil. Eller det kan lige ham ikke, for han kan ikke finde ud af det. Ellers han kan ikke finde ud af det. Gå ind og tjek min prank på min lillebror. Den har 7 likes i den video. Jeg ved, at der har liket den alle sammen. Det er ikke dig, vel? Jo.
Har du liket den med 7 kanaler? Ja. Du har. Jo, det har jeg. Nej, du har. Du helst kunne se på folk, om de lyver, eller vinde alle dine væddemål. Vinde alle mine væddemål. Jeg kunne se, om folk kunne lyve om. Folk vil hellere vinde i alle dine væddemål. Hvad vil du helst? Kunne helbrede syge, eller kunne gå på vandet? Kunne gå på vandet. Helbrede syge. Folk vil hellere helbrede syge. Hvad vil du helst? Altid lyve, eller være blind? Ej, kan du ikke lige gøre noget, din lyden er dårlig? Kan du høre mig nu? Ja. Godt så, det kan jeg forhåbentlig kameraet også høre dig, ellers bliver jeg sgu lidt sur. Ellers må jeg skrue helt op for lyden, så man kan høre, hvad der sker i baggrunden. Ja, okay. Okay, hvad vil du helst? Altid lyve eller være blind? Altid lyve. Jeg vil hellere være blind. Det er dårligt at lyve. Det er også dårligt at være blind. Hvad vil du helst? Skabe verdensfred eller få milliard? Skabe verdensfred. Same. Folk vil hellere skabe verdensfred, men det var også kun 10 fra at få en milliard. Ja. Hvad vil du helst? Ikke kunne læse eller kun have et ben? Ikke kunne læse. Hvorfor? Jeg vil sgu da ikke kun have et ben. Hvad så? Læs lige der. Fuck. Ja, Hvad skal jeg sige? Læse? Så kan man bare lære at læse. Okay, folk vil hellere ikke kunne læse fedt. Hvad vil du helst? Altid have hundelort under skoen, eller altid kunne høre en flue lige ude foran dit øre? Hundelort. Why? Okay, folk vil hellere have en hundelort under. Hvad vil du helst? Få lov til at kilde statsminister, eller kunne slukke og tænde dit eget tv med tankens kraft? Kunne slukke til mit eget tv. Why? Okay. Ikke mening. Folk vil hellere kilde. Nej, okay, nej. Den er med tankens kraft 80% have og andre. What? 80-20? Hvad vil du helst? Have en hale på 3 cm, eller have en stor tå på 10 cm? Det var den første. Okay, hvad vil du helst da, fuck? Jeg vil hellere have en hale på 3 cm, for det er jo kun sådan her. 3 cm, så det gør ikke så Jeg meget. vil også have en hale. Og så se, hvad folk hellere vil have. Okay, de vil hellere have et hale på 3 cm. Hvad vil du helst? Altid gå baglæns, eller altid se film baglæns? Altid gå baglæns. Oh my Jesus Christ, jeg ser film baglæns. Det gør ikke så meget, fordi jeg ser næsten heller aldrig nogen film, så... Okay, lidt same her. Jeg ved ikke, hvornår det er sidste gang, jeg så en film, det var nok 4 måneder siden, eller 5 måneder siden, jeg så en film. Kan vi snart stoppe videoen? Den er kun 12 minutter lang. Skal vi ikke starte? Så bare sådan efter 2 minutter. Skal vi ikke starte stoppe videoen? Okay, hvad helst det er den sidste forresten. Altid vågne op cirka 1 kilometer væk fra hvor du bor, og der hvor du lader dig til at sove, eller snorke så højt, at det kan høres 1 kilometer væk. Snorke så højt. Ja, det vil også for bare prøve sådan. Så ligger man sig til at sove i sit hus 1 kilometer væk. Yes! Det ved jeg, folk vil have. Kan jeg få en trommevirvel? Ej, vent. Jeg skal lige gøre det på et bord. Tak. Jeg tror bare, jeg tager keyboardet. Folk vil hellere snorke så højt, så det køres 1 kilometer væk. Løv. På net keyboard. Vi vil sige tak fordi I så med den her video.
Husk at abonnere og subscribe til vores kanal. Gør du det samme? Abonner og subscribe. Jesus! Husk at subscribe, like videoen, del videoen og det hele. Tak fordi I så med den her video. See ya!